Ja, hej. Per Cook eller 1, 2, 3 her. Jeg vil bare lige en quick update, fordi at jeg er lige i gang med at cooke. Altså at lave mad. Så ja, så kan I lige... ja, det er fedt. Lige nu så er der laks og sådan noget kartoffelnød i ovnen. Ikke også? Og det er mig, der har lavet det. Det er rimelig fedt. Ja. Og min mor hun har sådan et sundhedstrip. Så jeg skal også lave sådan noget gulerød og sådan noget agtigt. Men ja. Ja, og så nu har jeg så rent faktisk lige fundet ud af noget rigtig sejt. Hvis I kigger på min hage her. Ja, kig på min hage. Det der, det er numsehage. Så jeg vil bare sige fuck de haters, for jeg har numsehage.